Just move. Where Yeah. is the food? Where is the food? Det er lige herude. Jeg træder væk her. Yeah, if you do anything to my friend, then we will kill him. Oh, jeg har en god idé. Velkom, velkom. Er du dig? Fuck af med dig. Oh, kom, jeg siger, hvor er det god idé. Kom lige. Okay, kom stop. Lige. Guys, go and talk. Don't speak. Don't speak here. Oh, kom, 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 kom. What do you want now? Oh, jeg har en god idé. Jeg har en god idé. Jeg har en god idé. Jamen, Hello. jeg er Du ved interesseret godt, i når at det få skal komme på, gidsler tæt på ud at gå. i Jeg tager god nok med det Speak samme. English. I don't understand Hvor what er you det sker? say. Du kan godt forstå, Eller hvad jeg med siger. snak? I don't understand. Du snakker rigtig meget. Du har, jeg har snakket med dig i de sidste lange stykke tid på dansk. Du kan godt forstå, no. Jeg siger. No. Jo. No. Så afbryder vi forhandlingerne. Så må I finde en, der kan forhandle. Jeg laver, ved du hvad jeg laver på dig? Jeg laver, I don't, I don't, chicken, part 2 på dig. Nej, bring another one. Og den her gang, det bliver med den her, det bliver ikke med den Okay. Find en, der kan forhandle på dansk, eller også afbryder vi forhandlingerne. Jeg kan snakke lidt bit dansk, ikke så meget. Det er godt. Hvad skal du have med? Jamen som sagt, så er jeg interesseret i at få gidslerne ud i god forhold. Hvad I vil gerne vil have. Jamen lad mig fortælle dig nummer 1. Nummer 1, jeg har en spotter. Det er nummer 1. Kan du høre mig? Ja, du har en spotter. Jeg kan se, hvor mange I er ude for, om der er nogen, der er til venstre, eller nogen, der er til højre. Jeg har sin. Fanden, hvad laver han? Op med ham, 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 op med Så de godt kan komme, my friend. Fucking nerd. Hvad pifter jeg efter hunden for? Din hund, fuck væk med dig, din idiot. Fuck væk. Har I strips? No, I don't have the strips. Okay. Oh, we fuck. Jeg har. Okay, I sætter det på strips. Hvad fuck er den fucking hund, motherfucks? Det brønder kun brønder hunden, vi tog hende her. I sagde godt, at jeg gjorde det, værsgo. Nu jeg skal gøre mange ting for dem, bare look. Så er han der i orden! Jeg er betjent. Mand, pift efter hunden, mand! Du er rigtig, rigtig dumt gjort det. Jeg er betjent. Listen, nu vi har tre gilsler. Hvis I bruger på noget, så er de alle sammen. Kan du høre mig, eller du ikke hører mig? Jeg kan godt høre dig. Ja, men, okay. Men det var dumt, hvis I gerne vil forhandle. Vi er kommet til jer, vi har ikke gjort jer noget. Vi har givet jer, hvad I gerne vil have. Og så tager I en betjent. Nej, men det er på grund af hunden. På grund af hunden? Jeg er da pisse, jeg gør det på grund af hunden. Skal fandme ikke tage en af mine betjente. Løslad vi betjent omgående. Tilbage. Hvad siger du Emil? Skal vi gå ind tilbage, eller skal vi ikke? Skal vi gå tilbage? Jeg går op til dig. Hvad tænker du? Du bestemmer. Jeg tænker, vi skal være ærlige, ikke? Så tænker jeg... Du kommer herinde, så der er ikke nogen forhandlinger. Så kommer vi til at sidde her hele dagen. Jeg har også tid. Jeg har masser tid. Det er nummer 1. Men I kommer jo ikke væk, altså. Jo. På et eller andet tidspunkt, så er der vel en politimand eller to, der skal på toilet eller to, måske. Bare rolig, jeg sørger for det hele. Jeg tænker, du skal godt klar over, hvis de politimænd skal på toilettet, så kommer der nogle andre afløser, ikke også? Ja, det er fint. Ja, det er fint. Hallo, kan I snakke indenfor? Jeg kan sagtens høre jer alle sammen. Okay, please, lad mig snakke, så du ikke snakker til os. Listen, jeg er betjent. Nummer 1, vi kræver fri besage. Det er nummer 1. Nummer 2. Ja? Nummer 2, I skal over på den anden side af vejen. Nummer 3, I skal pakke jeres våben. Nummer 4, I skal stå foran jeres bil. Og jeg har... Og nummer 5, I får jeres gidsel der. Værsgo. Værsgo, kom ind for. I får hende. Værsgo. Er det bedre nu, eller er det ikke bedre nu? Nej, gå lige ned og hold øje med ham derinde. Okay. Så første krav, er du okay, Tra? Ja. Okay. Så første krav, ikke også, ikke? At vi rykker vores biler. 500 sekunder. Yes. Okay. I skal over på den anden side. Godt. Jeg skal have alle betjente til at rykke vores biler om på den anden side af vejen. Alle sammen, og jeg har en spotter ud for, så jeg kan godt se, hvem der er indenfor, hvem der er udenfor, hvem der spotter siden af. Skal I to have noget at spise eller drikke? Noget at drikke. Jo, tak. To sekunder. Og forhold dig hovedet. Kan du høre mig? Jeg er betjent, eller hvad? Jeg kan godt høre dig. Giv mig dig, jeg lige ved at lade min betjente rykke spilen engang. Lad være med at gøre noget dumt. Okay? Men jeg kender godt jeres drikse. I står ved siden af. Tag noget drikke, tag noget spise, så sæt dig ned på Jeg har en spotter ud for. Der står en hund bag ved mig, og der står en betjent bag ved mig. Så giv dig 2 sekunder. 33 kan din hund til dig, og så flyk bilen om den anden side af vejen. Alle sammen. I skal alle sammen foran der. Sæt dig på noget på knæk, når du er færdig. Du behøver ikke strips den her gang. Skal du også lige have noget til maven nu?
Jeg skal jo tak, bare lige noget drik. Det er godt, det samme kan du også lige gøre så. Og så bare lige sætte dig ned igen, når du er færdig. Yes, yes, skal jeg. Oh, den der ligesom den bollers. Jeg ved det godt. Okay, så yes. Ja, min betjent her bagved har trækket sin tese, så det ikke opstår en situation ligesom før. Ja, vi har, okay, vi trækker våben, ja, vi trækker også våben. Men prøv at se, det er kun for min sikkerhed. Jeg er ikke interesseret i... Også for min sikkerhed, så hvis I bruger kommer ind og dræber os, så dræber vi dem. Lad os lave en aftale. Nu har du lavet en masse krav, ikke også? Nu laver jeg mit krav. I bliver ind i banken, indtil at I skal gå. Sådan der. Yes. Du pakker dit våben, jeg pakker mit våben. Det er i orden. Spis og pak, og så sæt din tæse i billedet. Super. Nå, så lad os bare starte med forhandlinger. I har bedt os om at rykke derovre. Sådan, tak. Vi skal over på den anden side, Arbein. Ham i den røde bil, han skal vende sin bil om, ligesom de andre. Ham i den røde bil skal vende sin bil om. Yes, det var det forslag. Det var to krav. Færdig. Yes. Og det tredje krav, det var, at I ville få fri besættelse. Nej, nummer tre krav, det er, at politimænd skal stå foran bilen. Okay. Pas på, du ikke bliver svimmel med. Altså, det er bagagerummet. Vi har to gidsler. Ja, to gidsler. Okay, prøv at jeg kan i hvert fald fremmede nogle tre krav. Vent lige to sekunder. Hvad? Få dem til at holde sin gift, for de snakker for højt. Jeg kan fremmede de tre krav. De tre krav, I har givet, det er fri passage, det er biler om på den anden side, og bil, hvad hedder det, betjente foran bilen. Foran bilen ved bagagerummet, kig der, han står foran. Yes. De tre krav kan jeg udelukkende godt opfylde, plus at I fik et ekstra krav med noget mad og drikke, korrekt? Listen to me. Ja, vi skulle da give til gidslerne, mand. Korrekt. Listen to me. Kan du høre mig, eller kan du høre mig? Ja, jeg kan høre dig. Du får de der dumme betjente til at stå for i bagagerummet. Alle sammen. Stå i bagagerummet? Lige foran bagagerummet. Ja, de står bag ved deres bil, eller foran deres bil, ikke? Ja, de skal stå ved bagagerummet. Ja, og så skal de stå sådan her alle sammen. Kig på mig. Jeg ved ikke, hvad du mener. Sådan her. De skal stå sådan her. Alle betjente skal stå sådan her. Jeg er ked af at sige det, men vi jeg ikke skal pisse! Hold nu lige kæft! Din kæft, eller jeg dræber dig. Jeg har sagt, at det er sådan, at de ikke holder sin kæft. Jeg skal have hovedet af. Hallo, hold din kæft. Nej, pak din våben. Pak din våben. Kommer ikke væk, man. Selvfølgelig er der meget politisk. Gør ind for dig. Jeg kan gå med til, at jeg får min bil til at stå bag ved deres bil. Walla, vi er færdig. Ud mod vejen, okay? Yes. Nej, jeg tænker. Idioter. Er du okay? Ja. Ja, det er jeg. De plantede okay, den her på mig. Hvad siger du? De plantede den der på mig. Okay, har du andet på dig? Nej, jeg har ingenting. Må jeg lige få lov til at visitere dig?